velkommen til nyhederne her på Danmarks CTV. Her er et par af overskrifterne. 12 skoleklasser gik på opdagelse i historien på volden i Fredericia. Lokal historisk arkiv fejrer 50 års jubilæum. Så er vi gået i gang. EUC Lillebælt satte spaden i jorden til udvidelse af deres tømmeruddannelsesafdeling. Men vi lægger ud med døgnrapporten. Trekant Brand rykkede tirsdag omkring kl. 18 ud til brand i Christianskirken på Christiansvej i Fredericia. Da røgdykkere gik ind i bygningen gennem menighedshuset, væltede der en tyk sort røg ud. Inters leder Per Møller fortæller til Danmarks CTV's reporter, at branden var lokaliseret til at være i menighedshusets toiletrum. Der har været brand i en papirsdispenser, der nu er udbrændt i det midterste toiletrum. Sydøstlands Politi oplyses til Danmarks CTV, at en 9-årig dreng er gået til bekendelse og erkendt, at det er ham, der har startet branden i Christianskirken. Den selvejende institution Pelikanen har ønske om at blive kommunal. Dit ønske har børn- og skoleudvalget på seneste møde tiltrådt. Derfor nu banet vej for, at byrådet kan godkende overgang fra selvejende til kommunal. Kun 14 dage efter Basalt slog dørene op, så er det allerede slut igen. Det har jo hele tiden været en test, det her med Basalt. Og det vidste jeg også godt, da jeg trådte ind i det. Og efter, altså både på hele kæden, men selvfølgelig også butikken her, så kan man se, at det ikke er det, danskerne vil. Og derfor har man besluttet at lukke. Basalt meddeler i en pressemeddelelse, at butikken i Fredericia lukker igen 19. juni. Den dato, jeg har fået, det er, at sidste åbningsdag det er den 18. 6. Det vil sige, fra den 19. og frem efter, der holder vi lukket. Så nu skal alle varer, der ikke er solgt, videre til andre butikker. Vi skal til at pakke en masse varer sammen og sende dem rundt til nettobutikker. Så der bliver en del arbejde i forhold til lige at få sælge rundt og delegeret, fordi der er jo ikke en butik, der kan tage så mange varer ind på en gang, så det bliver sådan lidt spredt ud, der hvor det lige passer. Så der er en del lige planlægning, der skal til, og så nogle hænder til at pakke de her varer sammen og få dem overført til de forskellige steder. Foreningen Fæstningsbyen Fredericias Venner har netop doneret et større beløb til KFUM Soldater. Vi har jo startet i den lille forening, der hedder Fæstningsbyen Fredericias Venner. En ny tradition for os. Vi har taget over på at arrangere nytårskoncerten med Smuk, Slesvigske Musikkorps, og i år var det så med Dorte Gerlach som gæstesolist. Og det gik så godt, at vi havde et fuldt udsolgt eksercerhus, og på den måde gav det også et overskud. Men foreningen Fæstningsbyen Venner er ikke sat i verden for at lave overskud. Vi er sat i verden for at forsvare og værne om Fredericia som garnisonsby. Så de her midler besluttede vi i bestyrelsen, at de skulle altså doneres til et for os godt formål, der mindede lidt om vores formål. Og er der nogen, der værner om vores garnison, så er det altså KFUM, Soldaterhjemmet i Fredericia, som laver mange gode aktiviteter, både for soldater og veteraner. Og dem valgte vi at give en donation på 29.400 kr. Snart står den fredericianske byfest 6. julifesten for døren, og nyistandsatte kanoner er derfor kørt i stilling på Fredericia Vold. Altså i dag så modtager vi de næste 4 af i alt 11 kanoner, der bliver renoveret. For et år siden der modtog vi de første 5, og i dag er det så de næste 4, som er ved at komme på plads. Vi kan se i baggrunden ved mig, hvor Tubalka, som har stået for renoveringen, de er i gang med at få løftet dels understellet og rapperterne på plads, og lige om lidt kommer kanonløbet fra en af vores 84-punds kanoner også på plads heroppe på toppen af Prinsessens Bastion. Vi har 18 kanoner i alt på Fredericia Vold, og det er de første 11, vi har fået midler til at renovere af Fredericia Kommune i år 2020. Og de er så næsten færdige nu. Vi mangler lige 2, som de har taget ind efter sommerferien, og så bliver de renoveret i løbet af efteråret. Der sker jo hele tiden rigtig mange ting i forhold til Fredericia Vold. Kanonerne her, de kommer til at stå sådan, som de skal, så hele Prinsessens Bastion er bestykket, ligesom den var i 1849.
Derudover så sker der jo rigtig mange ting. Lasudagpladsen er lige blevet renoveret i forbindelse med det store Mærsk-projekt, hvor Fredericia Kommune og Mærsk har stået for det. Det samme gælder jo Kongens Port, som snart står færdig, og så kommer de arbejdet videre med de planer, som ligger derigennem. I dag bliver bare den fedeste dag, hvor børnene lige skal opleve, ikke bare høre om, men opleve nogle af de historier og fortællinger, der findes i Bibelen. 12 skoleklasser gik onsdag og torsdag på opdagelse i historien. På seks poster blev de mødt af engagerede formidlere, der levende fortalte om bibelhistorien. Altså, det er noget af en fangst, det her. Ja, tør vi? Vi tør. Den lækreste sushi, saltesild, lige fanget i Lillebælt. Mm-hmm. Mm-hmm. Vi tager den. En morfin. Mm. Vi er i gang med noget, der hedder Jesus på volden, som er et arrangement, vi laver for skolerne hvert år. Og vi har den suverænt bedste post, fordi det er ikke kun Jesus på volden, det er også Jesus ved vandet. Og den har vi simpelthen scoret, den post. Formålet er at forklare børn om, hvad der er nogle af bibelhistorierne, og noget om Jesu liv. Og så er det her jo skole-kirkesamarbejde, så vi forkynder jo ikke. Vi fortæller i dag, og i dag bruger vi alle virkemidler. Mm. Vi bruger min sure bror, vi bruger salte sild. Vi bruger råbende børn, vi bruger billige tricks, alt for at få fortalt den bedste af alle historier. Ja. Og Anton og Victor, ja, de syntes godt om et afbræk fra skolebøgerne. Ja, der er fanget. Det er totalt fedt at slippe for byerne, komme ud i den frie natur og bare hygge sig med sine venner. Et dejligt arrangement, hvor vi er ude hele dagen, og hvor de får en masse gode historier. Vi har fundet Jesus, det startede vi med. Så har vi fundet nogle beviser på, at Jesus han har været her. Så har de lært at skrive, som de skrev dengang, de har skrevet nogle forskellige skrifttegn. Så har vi været nede, da vi var i kirken, og se, hvordan det var at komme ud af graven derfra, påske lørdag der. Og så har de kigget på fisk nu her, både på den ene og den anden måde, fået nogle gode historier. De har fået gode historier alle steder, som fanger dem. Vi har prøvet alle mulige ting, og vi har også smagt sushi. Ja. Er det rigtig sushi? Nej, det er sådan noget lakridsfisk. Ja, men vi har jo simpelthen fået sushi. Simpelthen med lidt lakridssmag. Det er det, jeg står sådan tykker lidt på stadigvæk. I det hele taget er de arrangementer, som de laver i det, der hedder fisk, de her, dem kan vi godt lide at komme til ud for os. Vi gør jo det her, fordi vi synes, vi har den bedste af alle historier. Og fordi vi kun er interesseret i at få den formidlet på så mange forskellige måder. Lige præcis. Generelt er det sådan, jo flere døre vi åbner, jo flere måder kan vi forklare folk, hvad der foregår i kirken. Og hvad det er, der, som vi gerne vil levere budskab. Ja, så gør vi det jo, fordi vi synes, altså vi lever jo af at kommunikere og formidle, ligesom I også gør. Og vi elsker egentlig bare at blive udfordret og gøre det på så mange forskellige måder, som overhovedet muligt. Mm. Jesus på volden afvikles 2 gange årligt og er arrangeret af Fredericia Provstis skolekirketjeneste. På det seneste møde i børneskoleudvalg blev der frigivet midler til skolerenoveringer. Der er jo sat 340 millioner af, og vi ved også, at byrådet har besluttet, når de er brugt, så går vi videre. Men i 2023 bruger vi 10 millioner, og det, der lige falder meget, eller gør mig allergladest, det er de små 2 millioner, vi bruger ud på Havpladsvej og en ringvej til at gøre klar til den store renovering, som forhåbentlig starter næste år. Ja, men baggrunden er jo, at vi har fået lavet en kæmpe analyse af alle skolerne, og vi faktisk også lige på vej rundt nu til at få lavet af vores daginstitutioner. Og det giver jo, en ting er selve bygningsmassen, men også moderne undervisningsmiljøer og trivsel og sådan noget, så det gør bare, at skolerne skal renoveres og fornyes, så de lever op til en moderne standard, man kan forvente af en skole. Jeg var lige for, vi går ud på Kommunikationsvej, hvor at Frederiks Højskolen jo skal ligge midlertidigt med afdeling B, eller noget af afdeling B, og der er de ved at køre pavillonerne ind, hvor de skal være de næste 4-5 år. Så det er endnu et skridt, vi tager i de skolerenoveringer, fordi de har simpelthen ikke plads nok fra Højskolen. Så det er også glad for, at det kommer i gang nu, og de har lovet, at de er klar til næste skoleår efter sommerferien. Hvad glæder du allermest til ved det her? Men jeg glæder mig til, at eleverne oplever, at de får nogle nye rammer, og jeg ved godt, at det har taget for lang tid. Men sådan er det. Vi slås jo med trafikanlægninger ude i Tavlov. Vi slås med sundhedshuset i den anlægsramme, byrådet har. Så i udvalget og alle partier må jo kigge hinanden dybt i øjnene og se, at skolerenoveringen, det er nu, at skolerne trænger til renovering. Der var bobler og masser af talere, da Lokalhistorisk Arkiv i Fredericia fejrede deres 50 års jubilæum. Ja, vi er jo indenfor, fordi det er en festdag. Lokalhistorisk Arkiv fejrer 50 års jubilæum i dag, og markerer det med en reception her i vores nye lokaler på Kulturkasernen i Fredericia. Jamen, vi er flyttet herned, fordi at vores tidligere lokaler på Frederik 3. vej,
De var slemt trætte og blev for øvrigt også angrebet af skimmel. Så efter en længere omgang, så fik vi sammen med Fredericia Kommunes hjælp rykket ind i nye renoverede lokaler her på Kulturkasernen, Bylovskasernen nede ved Østerstrand, hvor der er lokalerne i den grad er indrettet til det her lokalhistorisk arkiv og de ting, vi arbejder med hernede. Lokalhistorisk arkiv på Kulturkasernen består af det rum, vi er i lige nu. Det er vores læsesal. Det er også her, hvor man har foredragssal. Herover består det af om bagved, hvor vi har en reception, hvor man kan komme ind, man kan aflevere sine ting, og man kan lave aftaler. Vi har et undervisningslokale her om bagved, og så har vi registreringsrum, både til billedregistreringer, til arkivregistreringer og til museets administration. Og nede i kælderen, der har vi jo så det vigtigste. Det er der, hvor vi har alle vores magasiner med hele Fredericias hukommelse og historie liggende. Og det er derfor, det er super godt, at vi er kommet hernede på kasernen, hvor der er, vi har mulighed for at kunne opbevare vores historie forsvarligt og sikkert. Jeg er simpelthen stolt af de rammer, hvor vores ansatte, hvor især vores frivillige, de kan udfolde sig. Her har vi nogle rammer, som er indrettet til det arbejde, som de udfører. Det er simpelthen perfekt. Lyst, indbydende, fuldstændig designet til, om man skal sidde med billeder, om man skal sidde med arkivalier, om man skal sidde og holde foredrag. Det er indrettet til det formål, som vi bruger det til. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og det kunne ikke lade sig gøre uden for Fredericia Kommune. Så godt. Så er vi gået i gang. Der er godt nyt til kommende tømmerlærlinge. EUC Lillebælt har nemlig taget første spadestik til ny bygning, som dermed skal give tømmeruddannelsen mere plads. Og derfor så er de i fuld gang. I kan se, maskinerne kører ude bagved. Så det kan kun gå for langsomt, så vi skal simpelthen bare have det kørende nu. Skolen har 5 hovedforløb inden for tømmerfaget. Og det gør, at der skal være nogle flere haller, nogle flere klasselokaler osv. Fik du snakket med mester? Fik du snakket med ham derude? Ja, jeg har snakket med ham. Ja. Og så sagde du til ham, at du var i gang her på grundforløbet, ikke? Ja, jeg er i gang. Ja. Helt klart, så har der jo været en kamp i det, at det er noget, som jeg selv også har brændt meget for, at vi fik afdelingen her, at vi fik tømmerafdelingen her. Jeg har altid syntes, at det var forkert, at vi ikke havde det her i Fredericia. Og det har hele EUC Lillebælts ledelse været med på og bakket mig op i. Og der startede med grundforløbet, og vi det banket op i forhold til at få kontrakter ud med mesteren og få mester med på det. Vores lokale tømmermester er med til at bakke op om alt det her, og uden dem havde vi jo slet ikke stået her i dag. Så på grund af de mestre, der har været med til at tage eleverne, så har det kunnet lade sig gøre at gå videre og søge om at få hovedforløbene og have det hele på den her måde. Så det er sådan set en den anden vej rundt, man også kan se det, at det er lige så meget stor opbakning for vores virksomheder rundt om. Og her, det er herinde, vi har de gamle lokaler. Og det er herinde, at første hovedforløb kører på. Og det er helt tydeligt, at det er jo ikke det, vi kan bygge på i længden. Det er simpelthen for presset, og det er simpelthen for gammelt og slidt. Så vi skal simpelthen hen og have noget nyt, hvor vi har mulighed for at være her fastmæssigt. Og kunne få lov at arbejde med værkstedet osv. Så vi får lov at beholde de gamle, men vi skal ind i noget nyt med vores hovedforløb. Det er vi nødt til. Så det er de muligheder, vi har i dag. Den her måde, det kommer til at se ud, det er herovre. Vi har nogle facadetegninger her, som vises nede fra motorvejen af, når man kommer kørende her forbi, over fra Strandvejen, og så om bagved heromme fra den anden side af. Så man kan sige, der er lidt facadetegning, der er vist her. Og så har vi noget plantegning her, hvor at det her det er det eksisterende. Det er faktisk herinde, vi står nu. Så det er det eksisterende, og så ligger hele bygningerne her, hvor vi har nogle klasselokaler her, nogle faciliteter for underviserne, og så ellers en stor hal, maskinhal, og en stor svindeprøvehal her også, med vareindlevering her udenfor. Så det er 1350 kvadratmeter. 1350 kvadratmeter, og så får vi lov at beholde det gamle, vi har her, så vi bliver godt kørende i forhold til plads. Det gør vi. Det bliver luksus. Det er jo godt for vores byer, både Middelfart og Fredericia, hele vores omegn, at vi ikke behøver at sende vores unge mennesker væk herfra, men at vi rent lokalt kan sørge for, at de får en tømmeruddannelse. Det er vigtigt for byerne. Ja, det er jo container, som vi ser her i baggrunden, de gule container og andre farver derovre, MSC og andre rederier. Det er den slags container, søgående container, som vi flytter, har flyttet på tog mellem Tavle og Fredericia og gerne vil flytte endnu flere af i
i fremtiden til gavn for miljø- og trafikbelastning. Siden påske har der kørt ugentlige containertog mellem Taulo og Fredericiahavn. Servicen er etableret i samarbejde mellem DB Cargo Scandinavia, Fredericia Shipping og ADP. Ambitionen er på sigt at skabe et mere klimavenligt og fleksibelt alternativ til containergodstransporter mellem Fredericiahavn og Taulo på lastbil. Ja, så har vi jo en terminal ude i Taulo, hvor vi også ekspederer containere. Og det har jo lang tid været et ønske både for os og for Fredericiahavn, at man fik etableret en banetrafik mellem havnen og containerdepotet ude i Taulo. Med henblik på at udnytte banen til den mellemtransport der mellem Taulo og havnen, og så selvfølgelig på den måde reducere lastbiltransporten. Og det koncept er vi jo så sprunget ud i, ikke på fuld kommerciel basis endnu, men som en prøve. Her siden påske har vi kørt det to om ugen mellem Taulo og Fredericiahavn med 46 container per vej per gang. Så vi ser det som en rigtig vigtig opstart og en rigtig vigtig læring af, hvordan vi får det til at fungere optimalt. Og vi satser egentlig på i den nærmeste fremtid at fortsætte med det her ugentlige tog. Og så på sigt, så skulle vi jo gerne have gjort det fuldt kommercielt, og så også have måske gjort det til flere gange om ugen, og måske i sidste ende gerne dagligt. At man nu ser så gode resultater med containershuttle på skinner, gør direktøren for Fredericia Shipping glad. Banedriften, godsbanedriften har haft svære tider i mange år, men vi vejer en smule luft for banetrafikken i Danmark, altså i takt med den grønne omstilling, så er det jo fantastisk, de muligheder, som banen giver. Men altså, indtil videre så har banen jo altid været lidt dyrere, lidt langsommere, lidt mindre frekvent, lidt mindre hyppig, end det, man kan sætte op med det alternative vejtransport. Men i takt med, at vi skal stille om til grøn transport, så har banen jo den helt vanvittige fordel, at vi kan køre strøm direkte fra ledningsnettet ned i skinnerne, og den måde lave fremdrift på. Det er så godt nok over store afstande, fordi mellem Taulo og Fredericiahavn, der er det nok i nogen tid endnu basis diesellokomotiver. Men banen har jo så i hvert fald en fordel mellem Taulo og Fredericia med hensyn til trafikbelastning og støj i øvrigt. Vi ser det jo som en fordel både for godset, at det kommer mere gnidningsfrit frem, men specielt også selvfølgelig for omgivelserne og beboerne af byen mellem Taulo og havnen, at vi får reduceret trafikbelastningen og vi får reduceret støjen. Måden at flytte containerne på er faktisk ikke ukendt. Man har jo set det i store havne og i andre lande, og med større afstand, der har det jo været gængs praksis i mange år. Man har haft depoter indlands, hvor man så har haft en togforbindelse mellem havnen og kan man sige, tørhavnen langt ind i landet. Det har vi ikke haft. Vi har jo, Danmark er jo i princippet et lille land med små afstand, så vi har ikke rigtig set det. Men i takt med, at arealbehovet er blevet større i havnene, kvæg godsvolumerne, og byen og beboere har måske haft en tendens til at gerne ville rykke tættere på vandet, tættere på havnen, så er havnene jo blevet arealmæssigt lidt presset, og det har så lige pludselig skabt et behov og også nogle kommercielle muligheder for at udnytte arealet i baglandet. Altså det glæder mig jo, at vi på den måde får skabt en forbindelse mellem havnen og Taulo på et bæredygtigt, kan man sige, grønt grundlag med minimale gener for beboerne mellem havnen og Taulo. Men det koster en masse penge, ikke? Jo, altså man siger indledningsvis, så investerer vi i det. Ja, det koster penge indledningsvis. Men det er jo som sagt, som jeg sagde i starten af interviewet, også for at prøve at vise et bæredygtigt operationelt koncept, og så på sigt selvfølgelig skabe en kommerciel baggrund for det. Vi holder jo en løbefest her i dag, fordi at vi har 10 års jubilæum på Fredericia Cannonball. Erik og Birte, der har stået for det her i rigtig mange, mange år, ja 10 år som sagt, de har flyttet det ned, hvor det startede. Det hele startede hernede i Handrup Skov for 10 år tilbage, og vi er hernede igen nu. Så vi holder en fest. Her startede vi for 10 år siden. Der var så mange cannonball, så vi tænkte, det skulle vi også prøve at lave. Altså, det er en del af Fredericia Løbeklub. Så startede vi med at lave cannonball, og det ene, der havde jeg, dengang var jeg også medlem af Frogs, der er også i dag. Så lånte vi deres klubhus til omklædning og bad, og vi startede faktisk ved den der. Og så løb vi ellers de omgange, vi skulle. Jamen, altså, løber jeg ikke, så har jeg det ikke godt. Så det er faktisk... Det er en livsstil, kan jeg godt sige. Vi har lige været afsted til Bornholm, så
Vi får løbe lidt. Det er jo jubilæumsløb her, så det skal vi jo ned og støve op om. Fordi det er sjovt. Kom ud og få noget motion. Snakker med folk. Ja, hygger. Det der med at gøre det sammen, altså ja. Det ved jeg da i hvert fald selv. Hvis jeg er ude og løbe alene, så bliver det ikke til noget. Men når man er ude og løbe sammen med de venskaber og kendskaber, man har ligesom opbygget igennem løbeklubben, så får man løbet hurtigere, og man løber længere, og man har det sjovere imens. Og det er nemmere at komme ud af døren og komme afsted. Ja. Har I været på ruten før? Ja, men det er længe siden. Ja. Ja. Men ellers så er skoven hernede er jo noget af det, vi også træner i generelt. Jeg følger bare efter Peter, tror jeg. Vi startede her klokken 9, og der sendte vi de første 30 maratonløbere og 30 halvmaratonløbere afsted. Og så starter vi igen ud klokken 10 med et nyt hold, hvor der også er 40 blandede løbere, hvor det er 5 km walk, det er 5 km løb, og det er 10 km og halvmaraton på løb også. Vi er jo cirka 105 løbere i dag, men i dag der løber vi ude fra vores nye klublokale. Så der er vi i hvert fald 50 hver gang. Og vi løber 6-8 løb om året. Så. Og et af dem, det hedder Randsfjord, eller hedder det Randal Kanalbånd. Det er mange af vores egne medlemmer ude fra Fredericia Løbeklub, men der er også rigtig mange rundt omkring for landet. Vi har en stor flok med fra Sønderborg. Vi har nogen med fra Holstebro, hørte jeg lige. Vi har mange med, der har løbet over 100 maraton, over 100 halvmaraton. Og så har vi nogen med, der løber deres første maraton i dag. Super spændende. Når man skal løbe en maraton, så tænker jeg, at man bruger rigtig, rigtig meget energi. Jeg har ikke selv løbet en maraton, men en halvmaraton. Men så kan man komme og få tanket op. Vi løber runder af cirka 5 km. Og for hver gang de så kommer ind, så kan de lige komme over og få cola. Der bliver brugt rigtig meget cola sådan en dag som i dag. Og du kan også få noget snoller, og vi har et rigtig, rigtig godt depot her. Der kan man få slik og frugt og nødder og alt muligt andet. Og det er altså vigtigt på sådan en tur. Og gode depoter, det er de bedste løb, de har gode depoter. Vi havde været rundt til andre kanalbål, vi havde set, der var her i området. Så det var ikke første kanalbål hernede, vi løb. Vi blev simpelthen inspireret af de andre kanalbål. Så vi synes også, at det skulle hernede til. Det er den originale rute, som de startede ud på der for 10 år siden, da de startede Kanalbål Fredericia op. Og normalt så løber vi ellers ud fra Fredericia Løbeklub, men i dag er det flyttet tilbage, hvor det hele startede. Fotografen! Jamen, det betyder alt. Det er det sociale. For mig betyder det allermest, at man kommer ud, man løber sammen med nogle andre. Man har et fællesskab omkring sit løb. Jeg lagde ud med at sige, at jeg kommer aldrig til at løbe ret langt. Og det tog ikke ret lang tid, inden at det blev ændret, fordi at man bliver grebet af stemningen. Man får lyst til, når man er sammen med andre, at løbe længere og løbe mere. Så det griber om sig. Det er jo for ligesom at markere, at vi har 10 års jubilæum, og at vi skal tilbage til, hvor det hele startede, og gøre lidt særligt ud af det. I dag er der også medaljer til alle. Det er der normalt ikke på sådan en cannonball, men det skal der være lidt særligt af. Og der vil være lidt boller og lidt kagemand og lidt. Vi skal virkelig markere, at det er 10 års jubilæum. Weekenden var der skakfestival i Fredericia. Vi har en tradition for, at vi har store skakbegivenheder i Kristi Himmelfartsferien her i Fredericia. Og igen i år, vi har flere turneringer, der kører samtidig. Først og fremmest så har vi jo en international mesterturnering, hvor der kommer stærke spillere fra Danmark og udlandet. I år har vi som den stærkeste spiller en svensk stormester. Hvad får dig til at tage den rejse? Att de bjuder ju in spelare att komma hit och spela, så då tackar jag till den inbjudan helt enkelt. Jag har aldrig spelat i Fredericia tidigare, så jag tyckte det kunde vara trevligt att komma hit. Utöver den svenska stormästaren var det gäster från Holland, Ukraina och Sverige. Och nu när corona är förbi kan man mötas. Det blev ju väldigt mycket på nätet under pandemin. Men sen har det kommit tillbaka och man vill också spela live. Man spelar på nätet, så ibland kan man inte riktigt veta vem det är man möter. Det är lättare att fuska, snyda. Det är skarpt för alla och en vän. Det korta svaret är ja. Det visar sig att hvis man lär skarpt på ett rätt tidligt tidspunkt, alltså för exempel när man börjar i skolan eller däromkring, så är det många
børn, som har potentiale til at blive rigtig gode og stærke spillere. Hvis vi ser på alle de stærke spillere, vi har i Danmark i dag, så er fælles for dem stort set alle, at de er begyndt i en alder 6, 7, 8 år. Hvor gammel var du, da du begyndte? Jeg var kanskje 11, 12. Tror du, det er derfor, at skoleskak er blevet så populært i Danmark, at det er fordi, man får meget ud af det? Ja, det tror jeg. Det er også veldig populært i Sverige, kan jeg sige. Så at, jeg tror, at mange pedagoger, mange lærere, forstår, at det er bra for barnen at spille schack. De lærer sig at koncentrere sig. De lærer sig geometri, og de lærer sig lidt matematik også samtidigt. Så det er veldig stort i skolerne i Sverige. I år skoleskak, nye medlemmer i skakforeningen. Okay. Det har det i hvert fald gjort i Fredericia. Og der har vi flere, som er begyndt som skoleskakspillere og har vist sig, at det er blevet fanget af det. Og også er blevet relativt gode til det. Og så er de fortsat i skakforeningen. Og der er jo så bare basis for, at de kan blomstre, blive endnu bedre og udvikle deres potentiale. Det har vi adskillige eksempler på. Bare inden for de sidste 5-6 år. Jeg kan forstå taktik og sådan noget, men hvordan kan man have så mange kombinationer inde i sit hoved? Det har man trænet på. Så det er en træningssak. Så at, om man øver mye, træner mye, så lærer man sig det. Så man har mye i hovedet, men mye man måste kunne utantil. Hvad er fascinationen ved skakspillet? Hvad er fascination? Fortryllelse? Først og fremmest, så må man for at kunne blive fascineret, tror jeg, så må man vide noget om det. Man må sætte sig ind i det. Man bliver jo ikke fascineret ved, at onkel Ole han lige lærer en et par træk sådan en eftermiddag i sommerferien. Man bliver nødt til at investere noget af sig selv i det. Og så er det, at mysteriet det udfolder sig. Og man begynder at forstå meningen med den måde, man spiller på. Hvorfor dit og hvorfor dat. Det er der nogle mennesker, som finder fascinerende. Kan man sammenligne skak med poker? Ja, det er lidt, men på nettet er det går ikke at spille rigtigt seriøst schack. Når det skal være på rigtigt og på seriøst sätt, då måste man spille øga mot øga. Ja og nej. Rent objektivt set, så vil jeg sige nej. For du kan lige så godt spille med en computer. Den kommer jo også med nogle fornuftige træk, og der er ikke noget psykologi i det. Men jeg ved fra mig selv, og også andre, og også stærke spillere, at man jo indstiller sit spiloplæg efter den modspiller, man spiller mod, hvis man kender ham. Hvis man ved lidt om, at han kan lide at spille den slags typer af stillinger, jamen så forsøger man nok at undgå det. Så på den måde vil man anlægge sit spil efter, hvem modstanderen er, hvis man kender ham godt nok, eller hende. Så det, du er i gang med nu, det er, at du øver dig og... Jeg tittar på, hvad det kan blive mod den modstander, som jeg skal møte lidt senere i dag. Vi bør spille klokken 6 i dag. Og man ved, hvem man skal møte og spille. Så man kan forberede sig lidt. Titta på deres gamla partier.